Er der allerede nu nogen, der vil lægge ud med spørgsmål? I må selvfølgelig gerne sige, hvis jeres spørgsmål er generelt til hele panelet, så sig det, eller så sig, hvem det er, I gerne vil stille spørgsmålet til. Og vi starter heroppe på første række. Ja, det er Peter Sørensen, Aarhus Universitet. Jeg lægger ud med et spørgsmål til Bjørn. Ja, fordi Bjørn, du efterspørger en måde, eller du efterspørger, at man sammenligner NLS 3 og NLS 4 og kommer med objektive kriterier for, hvad er bedst. Så vil jeg godt spørge omvendt. Har du et godt bud på, hvordan man sammenligner to modeller? Og så ud fra det kan jeg sige, hvilken en er bedst? Jamen, jeg har brugt hele mit professionelle liv på at lave en hel masse forskellige typer modeller. Jeg kan ikke lige sidde og ryste ud, men hvis jeg så ret hypotetisk sad i en arbejdsgruppe, så skulle jeg nok finde på noget, ja. Ja. Er der andre? Jeg forestiller mig, at I måske også har nogle spørgsmål til hinanden. Ja, Lars? Jamen, jeg har måske et spørgsmål til Jørgen i relation til NLS 5 og den sidste her. Responsen på kvælstof, den forestiller du dig så ikke bliver ret meget anderledes, end den er i NLS 4? Eller? Nej. Nej. Se, vi er helt klar over det der spørgsmål om krumheden. Ikke? Det, vi er ude i en situation, hvor vi helst ikke vil have, at noget er lige, kan jeg forstå. Det skal helst være krumme agurker og sådan noget, vi har med at gøre. Det der er problemet, tror jeg, i virkeligheden, i den måde, som NLS i virkeligheden både NLS 3 og NLS 4 er formuleret på, er, at de tilsiger, at det er samme krumhed, uanset afgrøden. Og det er med garanti galt. Fordi, og det kan vi også se i nogle af de præsentationer, vi nu har haft her, at når vi har sådan noget som kornafgrøder, der jo slutter væksten, ikke der hen ad midt sommer, så er der et hul, vindue efterfølgende, hvor man, hvis der er meget kvælstof til rådighed, vil have den der udvaskning. Og det er derfor, at man i de situationer får den der krumme ting. En tilsvarende grad af krumhed vil man ikke have i de afgrøder, der har en meget længere vækstsæson, som græs og roer og hvad ved jeg. Og den skelnen har man aldrig fået lavet i NLS 3 og NLS 4, og det bliver vi altså nødt til at få gjort. Så det arbejder vi på. Ja, Bjørn. Hvis jeg måtte kommentere på det. Er det samme grundprincip, som vil så føre til de der mange krumninger, som ligger spredt ud over en halv kilometer område, så har man nemlig ingen chance for at ramme nogen som helst afgrøders krumhed. Men hvis jeg skal kommentere lidt på det, så tror jeg faktisk, at det allervigtigste er, fordi man kan også spørge sig, hvad er vigtigt at få repræsenteret i sådan noget model, og jeg lægger lidt vægt på, at vi kan få repræsenteret det her med virkemiddelresponser, i hvert fald i en gennemsnitlig situation, en model, som NLS 4 vil aldrig kunne ramme enkelte år og situationer og så videre. Der skal man formentlig over i noget DAISY-model, men selv de modeller har svært ved at håndtere altid det, der sker i virkeligheden. Det vi skal sikre os er, tænker jeg, er, at vi får ramt effekter af afgrøder og efterafgrøder, og så de her niveauer på gødning. Og gerne, tænker jeg, den lidt langsigtede effekt. Vi har stadigvæk rigtig svært ved at få håndteret og skelnet. Det kan vi, tror jeg, ikke med det datasæt, vi nu har til grundlag, mellem den kortvarige enårige, eller hvad det nu er, og den flereårige, fordi det konfunderer med rigtig mange andre ting i vores datasæt. Men ellers er det rigtigt,
Vi vil operere i nogenlunde samme struktur, men forsøge at få skelnet noget bedre mellem hovedafgrøder og det der efterårs situation. Og så håber jeg, at den der og tage højde for, at afgrøder reagerer forskelligt på det der respons og krumhed, kan løse noget af problemet. Ja, Bjørn? Jeg vil fastholde, hvis det kører på nogenlunde det samme princip, så er det simpelthen en umulighed for det første. For det andet, bare det, at det kører på det princip, vil give en bias, som giver en noget lavere marginaludvaskning, end hvis man kunne datamine de der krumninger meget mere specifikt. Så jeg har ingen planer om at datamine de der enkeltkrumninger meget mere specifikt. Det har vi gjort. Vi har ikke præsenteret det her i dag. Vi har kigget på de der 150 forskellige kurver, eller mange det nu er, vi har. Og der finder vi rigtigt, at vi ikke får, for visse af afgrøderne, får vi ikke håndteret den krumning rigtigt. Vi får dog, hvis vi nu tager den marginaludvaskning, der ligger ned omkring økonomisk optimalt, rammer vi sådan set fint nok. Men vi får ikke den ekstra krumning. Det er fuldstændig korrekt derop. Det er heller ikke sådan faktisk. Og det har vi også set her til, synes jeg, i dag, til formiddag, at vi i alle situationer nødvendigvis har de der krumme kurver. Det har vi jo ikke. Vi skal i mange situationer et godt stykke op over 50% af den optimale ende, før det virkelig begynder at krumme for alvor. Det har vi altså meget, meget få data og forsøg ser, og det kan vel være, at vi har begået dumheder, når vi nu anlægger vores forsøg og data på den slags, at vi ikke kommer højt nok op. Det kan godt ærgre mig noget, at vi ikke har det. Men så må vi jo i gang med det, tænker jeg. Men det kan vi altså ikke gøre bagudrettet. Vi har for få data, der faktisk krummer. Har du? Jeg fornemmer, det er meget vigtigt med den her krumning. Bjørn, og derefter Gitte. Men anerkender du, at det, jeg lige har vist, demonstrerer, at ideen om at lave enkeltkrumninger for græs, majs, vintervede, etc., er en umulighed inden for det nuværende koncept? Og vil I ændre det koncept, sådan at det ikke længere er en umulighed? Hvad skal vi ændre det? På hvilket grundlag skal vi ændre det, når vi ikke engang har nogle data, hvor det krummer? Ja, nu tror jeg, Gitte skal have lov at komme til. Jamen, fordi der er jo en grundpræmis i NLS 4, der gør, at den simpelthen aldrig kan komme til at krumme, uanset hvad vi gør ved det, fordi at sådan som det er i dag, så er udbytterne ikke inde. Hvis man har sådan en måleserie, så er det jo lige der, hvor udbyttet er, at udvaskningen begynder at stige. Og når udbyttet ikke er en forklaringsvariabel, så bliver udbyttet jo, eller udvaskningen jo bare noget gennemsnitligt udbytteagtigt. Og derfor kan den aldrig komme til at være så skarp krummende, som forsøgsdataene tilsiger. Det bliver et eller andet gennemsnitligt. Den kan selvfølgelig godt være mere krum, end den er i dag i NLS 4, og det er noget af det, vi vil arbejde med i NLS 5. Det, som Jørgen også har sagt, det er, at det betyder jo meget, om den der respons, man putter ind i modellerne, om det er en gennemsnitlig respons for alle afgrøder, hvor græs jo har en meget lav respons, eller man prøver at differentiere der. Så når udbyttet ikke er inde, så er det jo en gennemsnitlig udvaskning med en eller anden gennemsnitlig udbytte. Og det kan man godt diskutere, om det er sådan, man gerne vil have modellerne beregner. Man kan godt diskutere i år, hvor der nærmest ikke er ret høj udbytte, så vil udvaskningen jo være væsentligt højere end det, modellerne beregner. Det er en worst case. Skal man regulere kongeriget og kvælstofudledning efter worst case eller efter gennemsnitsforhold? Det er rent politisk spørgsmål. Det er ikke et spørgsmål om, modellerne rammer rigtigt, i min optik. Ja, og Bjørn? Lidt provokatorisk vil jeg postulere, så længe man ikke har udbytterne, og i de tilfælde, hvor man ikke har målt udbytter, så en eller anden nogenlunde præcis funktion for, hvordan de arter sig, så kan man ikke lave en valid udvaskningsmodel. Det er simpelthen et must efter min mening, og det er min subjektive mening,
at man tager eksempelvis udbytterne ind, sådan at man har en bredere beskrivelse og netop kan ramme de der krumninger, så vil man også slippe for den der underlige, formentlig slippe for den der underlige årlige teknologifaktor, som dybest set efter min mening langt hen ad vejen bare drejer sig om, udbytterne er steget. Ja, og Jørgen? Det er fuldstændig korrekt. Det er også derfor, vi arbejder med det spørgsmål netop i udviklingen af NLS 5, og få den teknologifaktor væk. Det skulle vi meget gerne. Og vi kan se, at vi kan i hvert fald ikke få den væk, hvis ikke vi inddrager udbytter. Og den udbyttestigning, der ligger i den sammenhæng. Det, der bare er lidt en udfordring, er, hvordan får vi det godt nok med? Fordi vi har jo ikke de målte udbytter i alle de data, vi nu har med at gøre her. Så det er noget, vi arbejder på at se, om ikke vi kan få løst. Leif? Men altså, hvis man lige anerkender, at... Du skal lidt tættere på mikrofonen, tror jeg. Hvis nu man lige anerkender, at en læs ikke kan beskrive udvaskningen præcis i den enkelte mark i det enkelte år, men så siger jeg, nu vil vi prøve at se, om vi kan gøre det i den enkelte mark over flere år. Så har du selv sagt, Bjørn, at jamen, optimum det varierer meget mellem årene, og der vil variere afvielsen for optimum meget. Det vil i sig selv vel give en noget mere flad kurve, end hvis man skulle, når man ser på de der udvaskningsforsøg i det enkelte år. Bjørn, skal du lige have lov at svare på det? Jeg vil mene, at det giver en mere, det giver en knap så knækket kurve. Det giver sådan en mere blød kurve. Til gengæld starter denne bløde kurve formentlig, alt efter hvad den årlige variation eller variationsbredden i optimum er. Den starter måske 50-75 kilo under det økonomiske optimum, og lige så stille begynder, som en effekt af en mangeårig dataindsamling, begynder at stige. Yes, og så har vi nogle spørgsmål hernede. Du var først, og du hedder... Jens Borum, Københavns Universitet. Igen. Jeg kom i den alder, hvor man går igen. Jeg er ikke ekspert i det her, og det har jeg fået fortalt mange gange. Det vidste jeg sådan set godt i forvejen. Derfor har min tilgang været meget til det sådan, at prøve at kigge på regnskabet. Fordi at kigge på massebalancen. Jeg kan godt lide regnskaber, særligt nogen, der kan afstemmes. Du skal lige til mikrofonen helt op. Ja. Så... Jeg så med glæde Gittes præsentation af sådan regnskabet for op til gødningsniveauet der 2011. Spørgsmålet er, kan man ikke lave det samme for marginaldelen? Vi kender marginal høstudbytte, og I beregner marginal udvaskning, så mangler vi to poster, det er denitrifikation, og så er det ophobning i jorden. Hvis man prøver at lave den beregning ud fra de værdier, vi har nu, kan man så prøve at vurdere, er det plausibelt, at vi får den meget store ophobning i jord, som det faktisk vil kræve for at få en afstemning. Det er den ene tilgang. Man har en ekstra tilgang, det er, at man kan jo prøve at se, hvordan er forløbet på den mængde kvælstof, der faktisk udvaskes i vandløbene. Er der en overensstemmelse? Det kan bruges som ikke direkte tjek, men alligevel et ekstra tjek for, om den udvikling, man estimerer, faktisk også afspejles i de udvaskninger eller udledninger, man ser til havet og til vandløbene. Ja, er der nogen heroppe, der vil svare på det? Det var Gitte, der blev nævnt. Det kan jeg prøve. Altså, det er vanskeligt at lave den der massebalance på marginaltingene, fordi at der også kommer det der med udbytterne ind, og der er også en effekt af, at udbytterne jo stiger over årene, som Leif også var inde på. Men jeg er enig i, at det er nyttigt at få lavet en masse balance, som jeg stillede op der for 2011, og det synes jeg så, at vi skal gøre, når vi begynder at få data her fra 16 og 17, med det mere gødningsforbrug, der så kommer. Der er jo også den usikkerhed i hele det her regnekompleks, at vi har antaget, at gødningsforbrug vil stige de her 69.500 tons, og virkeligheden formentlig, eller vi ved, at den er anderledes, at landmændene ikke gøder helt så meget. Så det er også nyttigt at prøve at kigge på de data, vi får ind nu her, og så prøve at stille den samme balance op. Så var det der med udledning til havet, som jo
der også er rigtig stor fokus på, især også om vi nu får det målt rigtigt, der hvor vi kan måle det. Men der er også noget tidsforsinkelse, og det er også rigtig meget påvirket af klimaet og af nedbøren. Og derfor er det ikke voldsomt nemt at korrelere de her ting over få år, men nyttigt at gøre det over flere år, og det har vi så også gjort, for eksempel med magtbalancer og udvaskning og udledning til de forskellige oplande i forskellige papers. Ja, Jørgen? Ja, hvor bliver det af? Jeg er overbevist om, at ændringer i jordpolyorganisk stof er nøgle til at forstå det her. Det er bare desværre ekstremt svært, umuligt, at måle de ændringer i jorden, fordi vi måler små ændringer i en stor pulje. Så derfor er man også ofte i den sammenhæng nødt til at ty til nogle modelanalyser af det, og vi har hørt noget fra Merete om DAISY-analyser af det her, og de viser jo også, at nogle af de tiltag, som man så gør i den der sammenhæng, som vi også ved påvirker marginaludvaskningen, blandt andet efterafgrøder eller tidlig såning, eller hvad det nu måtte være, jo afspejler sig også i en langsigtet ændring i jordpulje. Så derfor er det er nok et spørgsmål om jordpuljeændringer, og der er jo problemstillingen jo så i virkeligheden, at godt nok kan vi muligvis håbe noget op i noget organisk ind i jordpuljen, men det bliver der jo ikke, fordi det vil jo blive mineraliseret og omsat. Noget er det godt nok på noget længere sigt, men på et eller andet tidspunkt, så kommer det jo selvfølgelig. Og der kan man jo så diskutere i virkeligheden ind i den her sammenhæng, hvilken tidshorisont er det så, man skal vurdere noget sådan på. Og hittil kan man jo sige, at den tidshorisont, som NLS 4 har opereret med, en femårig tidshorisont bagud, og i virkeligheden langt hen ad vejen, og det har Bjørn også faktisk ganske udmærket været inde på, afspejler jo sådan set ikke de data, den nu er nødvendigvis er lavet på. Og det er også noget af det, vi døjer med, kan man sige, i vores nye NLS 5, og der vil vi måske endda gå ned i tidshorisont, vi har med at gøre, simpelthen fordi, at vi jo ikke har for alle vores dataserier det der tidsperspektiv bagud. Uanset hvad, ikke, så er det jo sådan, at vi kan aldrig afspejle hele historikken bagud i det her. Og enhver af den her type modeller, hvis vi nu snakker marginal noget, vil afspejle en kortere tidshorisont i tingene, og ikke den fulde langtidsperspektiv. En fuld langtidsperspektiv vil nødvendigvis have en højere marginal respons. Men der igen er jo at sige, det afhænger så fuldstændig af, hvad det er for noget dyrkningsteknik osv., man nu har, og hvor god udnyttelse man ender med i dyrkningssystemet og have sit kvælstof. Yes. Lars først, og så Bjørn. Jamen, så vil jeg måske stille lidt provokerende spørgsmål, både til Jørgen og måske virkelig også til Niels, der sidder her foran. Hvorfor er det, at AU har så stor modvilje mod at ville bruge nogle mekanistiske modeller? For de kan jo i virkeligheden bruges til mange af de her ting. Altså sammenhørende ting er udbytte og udvikling og udvaskning og udvikling i andre ting, som de organiske puljer i jorden. Jeg forstår ikke, hvorfor man så desperat klinger sig til en modelform, som i virkeligheden giver alle de vanskeligheder, vi nu sidder og taler om. I stedet for at sige, vi gør i virkeligheden flere ting. Og jeg tror jo ikke på, at mekanistiske modeller er det ultimative svar. Tværtimod, jeg tror, man skal bruge en kombination af empiriske og mekanistiske modeller. Fordelen ved det mekanistiske er, altså, at vi kan blive lidt klogere på tingene. Jeg synes ikke, der er meget, der tyder på, at vi bliver voldsomt meget klogere af de empiriske. Ja, Jørgen, det skal du måske lige have så lov at svare på. Jeg tror bare, at djævlen flytter et andet sted hen. Fordi djævlen flytter derhen, hvor man skal skaffe sig et meget mere detaljeret input-datasæt til at sætte de modelberegninger op, som man er nødt til for de her mekanistiske modeller. De er mere krævende med hensyn til at få beskrevet parametre på både afgrøder, jord og det hele. De er mere krævende også i virkeligheden, hvis vi nu skal
usikkerhedsvurdere og validere osv. i den her sammenhæng. Fordelen, vil jeg mene, ved de statistiske modeller er, at vi er på et niveau, hvor vi uanset kompleksiteten i det, har en chance for at forstå og vurdere, hvor ligger usikkerhederne. Jeg er bange for, at vi vil have et endnu større og uoverskueligt situation med de mekanistiske modeller i sammenhæng. Men jeg kan vel følge Lars i, at en mulighed kunne være en kombination. Yes. Der er flere spørgsmål nede fra salen. Jeg kunne godt tænke mig lige at hoppe ned. Ja. Niels? Nå, bare nu henvend du dig til mig. Du har selv præsenteret den som en forskningsmodel, og jeg kan da kun opfordre til, at forskerne på tværs af universiteterne arbejder sammen, og igennem de år, jeg har været på forum, det går jeg med snart 25 år, der har jeg hørt mange, mange referencer og positive referencer til DACI. Det er mit indtryk, at der er forskers i forskningssamarbejde foregår rigtig meget. Men jeg skal bare lige høre, Lars, altså to spørgsmål. Forestillede du dig, at du kunne koble hele det der setup med at kunne modellere udvaskning på de danske marker igennem flere år med forskellige og sådan noget, at det ville du kunne gøre med DACI? Kunne du nogensinde parametrisere den så meget, at du ville kunne bruge den til at analysere virkemidler ude i det danske landskab? Du pointerer selv meget, at det her er en punktmodel. Den kan faktisk dårligt nok modellere en hel mark. Så det er det ene spørgsmål. Det andet spørgsmål, jeg sidder og undrer mig lidt her, er, når nu vi snakker om krumme linjer. Ikke? Den er meget mere krum, responsen, marginaludvæsen og sådan noget i DACI. Men hvordan pokker har du fået det valideret? Fordi hvis du sidder med nogle data, som faktisk kan validere, at den der kurve er krum og meget længere ude end der, hvor vi har forsøgsdata til at parametrisere den empiriske model, så må der være nogle data, vi bare ikke har haft adgang til, eller hvad? Fordi problemet med at få den mere krum, som vi har hørt i DACI, eller slutter i NLS også i NLS5, er, at vi faktisk ikke har de empiriske data, der viser det, at vi har lige fået formet af rigtig mange fordrag, der viser, hvad vi har af forsøgsbaserede resultater. Og der er gudhjælpig ikke ret meget af det der, der krummer helt det. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge, hvad er det egentlig, I har valideret DACI op imod, der bekræfter, at kurven er så krum, og kan vi så låne dem? Vil I låne DACI ud? Lars? Jamen, for det første kan jeg sige til det sidste spørgsmål, at DACI har deltaget i en lang række modelsammenligninger på en lang række internationale datasæt, hvor den ofte kommer ud som værende blandt en af de bedste modeller. Så jeg mener egentlig, at den er relativt velvalideret, og inklusive danske datasæt, men de fleste af dem er jo internationale, med sammenlignelige klimaforhold osv. Når du så spørger mig, om jeg kunne forestille mig, at man kunne sætte DACI op for hele Danmark, ja, i princippet kunne man jo sagtens gøre det. Det tror jeg ikke er realistisk. Jeg tror, det er realistisk at opsætte DACI for en lang række repræsentative jordtyper, sædskifter osv. Det ville man ikke have kunne gjort for nogle få år siden, men det mener jeg rent faktisk, man ville kunne gøre i dag. Men det er jo rigtigt, og det gjorde Merete og jeg også helt klart, at problemet er jo med en mekanisk model, at der er rigtig, rigtig mange parametre i den. Fordelen er bare, at vi kan altså blive klogere af den. Vi kan få noget mere viden bygget ind, også for delprocesser. Med NLS er den eneste chance, I har, det er at skabe flere udvaskningsdata, og man vil kun kigge bagud i tid. Noget af jeres problem er jo, at I kan kun kigge på, jamen, hvad var dataene, så vi havde dem for nogle år siden. Fordelen ved de mekanistiske modeller er, at man i højere grad, når man først har fået valideret sine mekanismer, så kan man rent faktisk også sige, at hvis vi nu gør sådan og sådan, så har vi større tillid til, at modellen siger det rigtige. Ja, Jørgen først. Det der er, synes jeg, et af udfordringerne er, når man bruger sådan noget som mekanistiske modeller, som jo har en beskrivelse af, hvordan afgrøder og så videre vokser, er, at det typisk bliver en idealiseret beskrivelse. Og vi har, det kan vi jo se, når vi nu tager en del af vores data her, et af de allervigtigste virkemidler er efterafgrøder. Og efterafgrøder vokser altså vidt forskelligt i forskellige år. Det har vi meget svært ved at få beskrevet godt nok i vores mekanistiske modeller.
fordi at rigtig meget har et spørgsmål om, hvordan de bliver etableret. Og det er i sig selv en kompliceret, og der får vi ofte for idealiseret beskrivelse af tingene, når vi bruger sådan nogle mekanistiske måder. Det er svært at gøre på anden vis, fordi at få beskrevet lige præcis, hvorfor søren noget nogle gange går galt. Ikke? Og det gør det ofte på det der område ud i praksis. Der tror jeg så, at man er simpelthen nødt til at basere sig på et eller andet empiri, fordi at modellerne ikke dækker det, der i virkeligheden foregår i praksis. Ja, Bjørn, kan du gøre det kort? Fordi der er flere spørgsmål nede i salen. Ja, det var en kommentar til Niels' kommentar. Jamen, vi har set nogle meget flade marginaludvaskninger i dag. Jeg er ked af at måtte påberåbe mig statistikkens ubønhørlige Gud. Og den, i mit hoved, som jeg fortolker det, siger han, hun, at der skal 5 år til at tune et fastlæggende forsøg ind til her, så nogenlunde her kvælstofniveauet, og så skal der 10 år med den variationsbredde, vi har i Nordeuropa, 10 års målinger til, før vi har tilstrækkeligt med bredde i det, til at vi kan sige, at vi har bare en nogenlunde sikker middelværdi. 15 år, guys. Jeg er frygtelig ked af at være sådan en spoilsport, men det er altså det, det tager. 15 år. Vi kan få nogle indikationer, vi kan kompensere lidt. Det tager 15 år at etablere et godt datasæt for det her. Og det vil jeg fastholde. Tak. Ja, jeg vil gerne, der er en dame dernede, der har markeret meget længe. Jeg skal nok komme tilbage til dig. Mange tak. Ida Søndergaard, miljøpolitisk rådgiver for Enhedslisten. Jeg vil bare gerne spørge Bjørn. Altså, nu kommer vi jo meget ned i detaljen her, og vi snakker meget om lige og krumme kurver osv. Men det må måske være meget godt for diskussionen i den brede offentlighed, hvis vi bare lige sådan kunne få det helt straight. I det responsum, du er kommet med som svar på Aarhus Universitets kritik, er det så korrekt forstået, at du konkluderer, at der ikke er noget forskningsmæssigt belæg for NLS4-modellen, der bruges i landbrugsparken? Og hvis ja, hvad betyder det så, at det regnskab, der indgår i landbrugsparken, ikke er noget værd? Må jeg tillade mig at lave en parafrase på dit spørgsmål? Jeg vil hellere sige det sådan. Der er ikke forskningsmæssigt belæg for at sige, at NLS4 har en bedre marginaludvaskning end NLS3. Jeg har ikke dermed sagt, at NLS3 er svaret på alle vores bønner. Det ved jeg ikke. Men der er ingen forskningsmæssigt belæg for at sige, at NLS4 er bedre. Og et usikkerhedsfelt mellem, hvad det nu måtte være, procenter, så er det for mig en fuldstændig uacceptabel situation, især da jeg tror, man med få måneders arbejde vil kunne pinpointe de tre spørgsmål, som jeg nu har gentaget i det her PowerPoint-show. Så nej, der er ikke noget forskningsmæssigt baggrund for at sige, at marginaludvaskningen netop er 18-20%. Jeg er en lidt provokerende person, så vil jeg sige, at det læner sig op, jeg håber ikke, der er nogen, der tager det personligt fortryllet, og det læner sig op af gætværk. Leif, du er markeret. Nu hører jeg jo sige noget andet, end det, jeg havde tænkt mig, men jeg vil sige, at hvis nu man skal forfølge den diskussion, Bjørn, vil du så ikke sige, at al empiri og al udvikling i landbruget i de sidste 20 år med stigende udbytte og stigende efterårsbevoksning og stigende dit og dat, det skal give en lavere marginaludvaskning. Det er sådan set det, der interesserer mig, end det var oprindeligt. Ja. Bjørn? Ganske kort. Ja, Leif, men lavere end hvad? Det er jo et godt spørgsmål. Godt. Jeg vil gerne gå ned til Christer hernede. Ja, tak. Det er henvendt til Lars, fordi han efterspørger vores brug af DAISY-modellen. Og i DAISY-modellen har vi faktisk brugt i de evalueringer, vi har gennemført i forbindelse med grøn vækst og i forbindelse med VMP3 og VMP2. Så vi bruger jo både NLS og DAISY-modellen. Men ulempen, det er, at når man skal bruge DAISY-modellen på landsplan, så kræves det mere end et års arbejde forud for at få tunet modellen ind til at give. Og da de sidste gange, vi har brugt dem, har givet det nogenlunde det samme niveau,
som NLS-modellen har, så har vi altså i den her forbindelse med tilbagerullingsnotatet ikke været inde, fordi det vil kræve det der års kalibrering på grund af, at man skal se frem i, altså se fremad. Og der har vi jo ikke udbytter, vi kan kalibrere til. Ja. Bjørn først, og så Jørgen. Undskyld, jeg tager alt for meget taletiden. Christen, er det ikke rigtigt forstået, og det er et åbent spørgsmål, at den Skep Daisy, du så udmærket har brugt i mange år, giver en noget højere marginaludvaskning end LAS 4? Det kan jeg godt svare på. Det gør den ikke. Den giver lavere, fordi at dit end-respons optimum, det ligger betydeligt højere end økonomisk i Daisy. Sådan at Daisy, hvad skal man sige, det er dens grundstruktur. Så du får ikke nær den samme marginaludvaskning i Daisy, hvis du bruger den standard i sådan nogle landsberegninger. Altså den skæb, du har brugt, giver ikke en højere marginaludvaskning. Nej, men så bliver hun klogere. Tak for det. Jørgen? Merete havde en god bemærkning på en af sine sidste slides, som også er vist i rigtig mange undersøgelser. Jeg har selv været med i også sådan noget modelsammenligning. Nemlig, at den person, der sidder og bruger de her mekanistiske modeller, er rigtig, rigtig afgørende for, hvad det er for resultater, der kommer ud af det. Der er nemlig ofte så mange parametre i de her mekanistiske modeller, at det er op til brugeren ligesom at få specificeret, hvordan kalibrering skal foregå, hvilke parametre man ofte kalibrerer, hvordan man gør det osv. Og det har den uheldige konsekvens, at det nogle gange også kommer til at påvirke i betydelig grad, hvad det er for prædiktioner, man så får herunder i en sådan sammenhæng af, hvilken marginaludvaskning man har med at gøre. Det er rigtig ubehagelige ting, og man kan selvfølgelig løse det, hvis man sætter en række forskellige modelgrupper op til hver især og opererer i de her systemer. Der har, vil jeg nu våge påstå, de her, selvom der er alle mulige andre problemer med de her empiriske modeller, den fordel, at man i hvert fald i anvendelsen af dem undgår den bruger effekt. Desværre er der jo en brugereffekt i forbindelse med dem, der nu stiller modellen op. Ja, Leif, var det til samme spørgsmål her? Nej, men når man sidder og hører diskussioner om modeller, så kunne jeg måske godt ønske, at man havde brugt mere tid på at fremskaffe nogle ordentlige data, der kunne belyse det, vi diskuterer, end ved at sætte og lave den ene model efter den anden. Altså i virkeligheden, så synes jeg jo, at vi i høj grad mangler nogle data, der belyser spørgsmålet, og det er jo først i de senere år, der er kommet gang i for alvor i den øvelse, altså hvis vi diskuterer om at også skal modellere en indrespons. Yes. Der er et spørgsmål nede fra bagerste række. Du har markeret meget længe. Det ved jeg også godt, der er flere af andre, der har. Jeg prøver lige at prioritere her. Tak for det. Claus Ekstrøm fra Københavns Universitet. Jeg har egentlig en kommentar, og så har jeg to spørgsmål. Min kommentar er, det var egentlig noget, der blev sagt til Lars lige før, om at den mekanistiske model var idealiseret, og det er alle modeller. Altså, alle modeller er forkerte, og nogle af dem er brugbare, som en af statistikkens gamle forfædre har sagt. Så det gælder, hvad vi det er empirisk, eller om det er den mekanistiske del af det. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, at den empiriske del, det er jo bare en almindelig statistisk parametrisk model. Hvorfor ser vi aldrig nogensinde nogle usikkerhedsintervaller på de størrelser, som er regnet ud? Fordi det er jo i hvert fald det, man lærer den første time i statistikundervisningen. Ja. Hvem vil gerne svare på det? Det vil Jørgen. Vedrørende usikkerheden, hvorfor er det ikke mere tydeligt? Det bør det også være. Det er da helt klart. Det kunne jeg godt ønske mig, at vi gjorde i rigtig, rigtig mange sammenhæng. Det bliver gjort for sjældent. Der, hvor vi har en udfordring, synes jeg, er også så at få en langt, langt bedre diskussion om, hvad er det for elementer i hele setup'et, vi ønsker og kræver, skal indgå i de usikkerheder, vi har med at gøre.
Fordi når vi snakker om noget så forholdsvis kompliceret, som hvad sker der, når man for eksempel indfører en eller anden form for ny regulering ude i landbruget, der jo ikke kun påvirker, kan man sige, nogle enkelte responser i en eller anden model, vi måtte have, men jo i høj grad også, hvordan landmænds adfærd bliver. Ændrer det deres afgrøder, ændrer det, hvor de gøder hvad hen, og så videre. Så der er mange elementer i det der, som jeg tror, at vi skal bruge en hel del mere tid på at få belyst, så fremt, at beslutningstagere og politikere og så videre overhovedet vil bruge det til noget som helst. Fordi ellers er det jo spild af tid. Det, jeg i min karriere har oplevet, er, at der er aldrig hverken i det ene eller andet styrelse, eller i en politisk sammenhæng, nogen, der egentlig bruger usikkerhedsintervaller til noget som helst. Ja, og så får jeg lyst til at give ord til Enhedslisten. Jeg vil bare spørge ganske kort. Der var en anden del af mit spørgsmål. Bjørn, du svarede meget fint på spørgsmålet om hvorvidt der var forskningsmæssigt belæg for NLS 4, og der var svaret jo meget klart, at det nærmede sig gætværk. Men den anden del af spørgsmålet gik på, hvad det betyder for landbrugspakkens regnskab, om det så i virkeligheden er noget værd overhovedet, hvis det der baserer sig på elementer af gætværk. Bjørn? Undskyld, kunne du præcisere en anelse mere? Landbrugspakkens regnskab, det ja, vil altså sige kvælstofregnskabet i, altså gødningsregnskabet i L68, det berømte skema. Jeg har ikke det berømte, jeg har set det, men jeg har det ikke meget præsent. Jeg kan sige, at hvis... Og jeg siger ikke det tilfælde, jeg siger heller ikke det ikke tilfælde. Hvis NLS3 faktisk trods alt giver en mere retvisende marginaludvaskning end NLS4, så vil indsatsbehov og mange andre ting selvfølgelig ændre sig ganske væsentligt. Eller hvis man ikke vil lave indsatsbehov, så vil belastningen ændre sig ganske væsentligt. Jeg ved ikke, om jeg svarer sådan helt spot on på dit spørgsmål. Ja, Gitte, du må kede os. Ja, fordi at den forskningsmæssige belæg for at anvende den ene model frem for den anden, altså NLS3, NLS4, i forhold til marginaludvaskningen, det er jo, at der findes nogle måledata, vi rent faktisk kan holde op imod de to marginaludvaskninger. Og det er dem, der først er ved at trille ind nu, og nogle af dem, vi først har set her i dag. Og derfor så er det urimeligt at stille det op, som om, at der er et valg, og som om, at den ene er bedre end den anden her og nu. Der har været en konsistent måde at arbejde med de her ting på i myndighedsrådgivningen, og det har vi gjort rede for i tilbagerundingsnotatet og i mit indlæg. Men jeg vil meget gerne hæfte mig ved noget af det, Merete sagde. Hun sagde, at det måske ikke var så frugtbart i diskussionen at bruge meget tid på, om det nu er 33 eller 20. Jeg kan sagtens se konsekvenserne af landbrugspakken. Og jeg har brug for at sige, at de der 33 var noget, der blev regnet ud tilbage i VMP2-evalueringen 2003, og at den respons er langt lavere i dag, hvis alle efterafgrøder kommer ind. Men det, der er fokus, det er jo på virkemidler og fremadrettet. Og der synes jeg bare, at diskussionen meget gerne skulle hen i, at vi skal have nogle virkemidler, der virker, og også nogle modeller, der kan håndtere dem. Og ikke kun have fokus på den her marginaludvaskning. Yes. Bjørn, det skal være meget kort. For det første, de data, vi har set, har været ganske kort. Mange af dem har været meget kortvarige forsøg. Nogle af dem har været forsøg over, hvor der har været rigtig gode udbytter. Jeg accepterer ikke, at de i sig selv skulle legitimere noget. B. Man kan ikke komme bagefter, undskyld, mit sprogbrug, det er provokatorisk. Man kan ikke komme i 2018 og legitimere noget, man gjorde i 2015 med, at det viste sig, at vi havde ret. Man er nødt til at have en ordentlig proces, også i 2015. Yes. Christoffer, du har markeret meget længe. Ja, jeg har lige et enkelt spørgsmål til Bjørn, og så en kommentar først. Kommentaren, nemlig den, at den der langsigtede effekt, der synes jeg altså også, vi er nødt til at kigge på,
at når vi får et højere omsætningsniveau i sådan et system, så sætter det sig jo også i det gødningsbehov, som vi sætter i kvælstofnormerne på det lange sigte. Og det kan vi sådan set vise med vores landsforsøgsdata, at efter vi fik de normer, så er det faldet den mængde som kvælstof, som jorden steder til rådighed. Og den vil jo forhåbentlig gå lidt den anden vej, ikke også? Og det vil selvfølgelig sætte sig delvist i kvælstofbehovet falder lidt, og selvfølgelig også i udvaskningen. Den anden ting der, Bjørn, når du vil revidere den ene halvdel af det regnestykke, nemlig hvis vi siger marginaludvaskningen, der kan vi lægge nogle... Det mest rimelige vil jo nok være at lægge et usikkerhedsinterval ind og sige, det kan være fra det til det. Nu kender vi jo så også landmandens adfærd. Og den kender vi ikke med et usikkerhedsinterval. Den er sådan set indberettet. Nemlig det, at der er brugt mindre gødning. Så selv hvis den var 30% marginaludvaskning, så ville vi jo ende med nogenlunde samme regnestykke og nogenlunde samme indsatsbehov. Er det ikke rigtigt? Bjørn? Nu er det jo svært at sige, hvor mange procent af råderummet landmanden vil bruge fremover. Men uanset hvilken procentdel af råderummet de vil bruge, så er det stadigvæk rigtigt at have den rigtige marginaludvaskning. Og hvis de kun bruger 50% af råderummet, så er det jo bare skønt, så kan vi lempe på nogle ting, eller få bedre vandmiljø, eller hvad ved jeg. Men jeg synes ikke, det er et argument for, at det kan være lige meget, bare fordi de ikke bruger hele råderummet. Altså, vi skal have den rigtige værdi. Det er den videnskabelige ting. Bagefter, så kan vi kigge på praksis. Det skal selvfølgelig løbende justeres i forhold til adfærden. Det er klart. Ja, enig. Yes. At du har også ventet rigtig længe. Ja. Jeg tror, vi nærmer os det sidste spørgsmål. Jens Christian Thiel igen fra DTU. Der er mange... djævlen sidder jo i detaljen, det siger Jørgen selv. Og så er der også spørgsmål, om man i alle de her ting, hvor det er puljen i jorden, der er 10.000 kilogram kvælstof i jorden per hektar, stort set. Og så er der noget med, hvor meget landmanden laver om efteråret med sine vinterafgrøder og alt det der. Der er masser af detaljer, I sagde selv, der var 30 forskellige parametre. Hvordan vil I forhindre, at I næste udgave, nummer 5, ikke også bliver beskyldt for, at det er nogen, der sidder foran skærmen, der bestemmer, hvordan tingene falder ud? Ja. Var det til en bestemt person, eller skal Jørgen? Ja. Ja. Det der havde en fejl før, ikke? 40 centimeter fra skærmen. Hvem er det? Det vi opererer i med den her udvikling er også at få testet lidt forskellige principper af for hvordan kan vi lave sådan noget empirisk model her. Således tænker jeg, at også den del, der har med principielle aspekter af modelstrukturen, bliver belyst. Og noget af det, der er lidt principielt i det, er blandt andet effekten af at inkludere det der høstede ind i sammenhæng. Det har Bjørn også nævnt. Og den blev den var faktisk med i NLS3, men blev taget væk i NLS4, for det ikke var signifikant. Men der er jo sagen jo måske så i virkeligheden også det, at bare fordi noget ikke nødvendigvis er statistisk signifikant, behøver ikke dermed at bevirke, at det ikke betyder noget, ikke? Så det er noget af det, man er nødt til i sådan nogle processer, tror jeg, at få belyst på en struktureret vis. Desværre er det også noget, der tager tid, og vi har ikke ret meget tid. Ja, det bliver det sidste ord i dag. Klokken er 2:02. Tak til alle jer, der kom og var med den her dag. Og tak til jer, der stillede op med jeres oplæg, og ikke mindst stillede op til debatten her til sidst. Tak for i dag.